Her på Horsens. Nej, her på det Silverlæg. Silverlæg. Jeg stod på en på Karlsson sammen med Rud. Ja, vi tog med bussen der. Hvad var den? 9:15 eller sådan noget? Ja, jeg sidder ventet i en time. Så tog vi herned, så kom vi til Silverlæg. Og ja, så pakkede vi ud og sådan lidt. Havde lidt bål og sang nogle sange inde i offentlig eller under altanen der. Mand, så lavede vi det. Jeg kunne køre på cykler. Så hvad var det? Så var det tirsdag morgen, der gik vi op og spiste morgenmad, og ja, hyggeligt er det. Havde det bål om aftenen, og så var der sådan nogle aktiviteter der, hvor de der, der ejer stedet, vi stod rundt, hvad man kunne prøve. Man kunne prøve cykler, kano og skinnecykler. Der må også blive kaldt. Lad os sige det. Ja. Og så prøvede vi så det og sådan lidt. Så sparker lidt til Toge, fordi han ikke ville op. Smadret dreng. Ja. Jeg sovede af hyggeligt. Hvorfor? Fordi det var lidt koldt. Har der været ro? Nej. Det ville jeg sikkert sige, at der ikke har været nogen steder. Men det, når den der brændovn går ud, så bliver der rigtig koldt. Men næsten ikke holdt ud af længe. Ja, det var sådan en skrød, så hun men ellers er det meget rart. Det er et dejligt sted. Det er Silver Lake. Ja, det er også meget rart til ugenskiller. Mm. Og blå himmel. Yes. Hvad er de lavet? Hvad siger du? Jeg har sådan lidt ting. Hvordan står det til? Er det godt? Ja. Mitt navn er Johan, og jeg jobber her, og jeg skal ha en lille gjennomgang for det her med kanot. Vi börjar med det viktigaste, og det er svømmeveske. Hvorfor kommer jeg aldrig til at sejle sammen med det telefonskærm? Så
Ja, men det var hårdt. Der var sådan nogle bølger imod os. Åh, jeg kan ikke mere. Åh, hvor sindssygt det er. Åh. Det er bare lidt irriterende, Martin er så slap. Når jeg er så stærk, så skal jeg gøre det hele. Ikke også, Martin? Det er lidt irriterende, Martin er så slap. Så kommer klokken 6 og spiser med ham. Det er da hyggeligt. Ja, sådan gør der vel ligesom du plejer. Ja. Jo, fordi du fortryder jo i midt i det hele. Det gør du også, når du begår selvmord, når du er på vej ud over en klippe. Altså, men på vej ud over en klippe, så kan du ligesom ikke fortryde dig. Det kan du jo i vand. Så man kan ikke få det. Det er ikke noget, jeg flyver. Det er det hele tid herfra. Er det ikke bare? Nej, det er sgu. Kan det ikke have været en bi? Det har jeg haft, det der. Jeg har stadig godt været. Og nu har jeg lige lært noget nyt. Der var bare en ny fejl. Jeg har smadret min stortåg ind i en fejlbakke, som sad fast, fordi jeg skulle løbe fra haveslangen. Mos. Hvad? Ja, hvorfor? Ja, men så har jeg fået alle mulige gode idéer fra alle mulige folk. Jeg synes næsten, vi skal lave en brevkasse. Den her. Men jeg har fået idéer om, jeg skal bruge min fisketang til at hive den med. Rods brevkasse. Men det vil jeg ikke, det gør ondt. Ordentlig stortåg? Smadret sin tog. Mamma tændest. Det ser meget slem ud. Ja, for set. Er du så røget fodboldskoleholdet nu, eller hvad? Hvad? Det vil jeg da ikke gå. Er det sjovt? Nej. Jeg får bare lov at være dommer. Okay. Det gør ondt. Buk. Hvor lang tid siden er det, det skete? Det er 8 dage siden. Ej, den tager godt nok syv mod sig. Ja, det er så syg. Ja, det går lige sådan, når du rører den, som hvis du rører. Det går jo mere lige så meget ondt, som hvis du bare river og klipper, mand. Nej. Jeg kan godt gøre det. Nej, ja. Det er jeg sgu ikke. Double action. Double action. Double action. Og så jeg også en hare i går, vel lidt også. Det er kun det der, vi kan. Ja, vi skudt den der i går, det vi ikke har noget at lave. Skudt. Vi skød. Skød. Skudt. Det var bare, fordi vi keder, så tog vi lige luft i hvert. Skudt du bare, Benny. Det er sådan en hand, det kan du se, for den har horn. Ja. Den har horn, simpelthen. På. Okay. Vi skal snakke om, hvordan vi har det heroppe. Hvad laver du, Mook? Ej, hvor er du dum, mand. Så kommer det med. Det der er sådan meget sjovt. Jeg har altså ikke kysset med nogen. Ej, lad os lige putte den ind i plammerne. Okay, jeg vil gerne sige, at de der telte, de er sgu lidt rådne på grund af, at man ligger her dårligt på sten, så næste gang til det nye efterskolehold, så skal der ligge blade.
fordi man sover rigtig dårligt. Og jeg har ligget helvedes til i nat. Jeg kunne slet ikke komme op i morges. Jeg synes, det er rigtig sjovt, selvom man ligger lidt dårligt. Men der er mange ting, man kan tage sig til sammen. Så det er jeg synes, det er godt. Sjovt at være ude i rykanen, når ikke man bliver sat af på bredden sådan rundt omkring og skal samles op af nogle lærere. Og sådan noget. Men ellers er det sådan meget sjovt. Vi morer os i hvert fald fint, også selvom vi ikke har det så godt. Ja. Har lidt koldt. Jeg har meget koldt, og nu er der begyndt at komme myg, fordi nu er der... Jeg har fået et mygstik på min hånd. Jeg har fået lige fået et op på øjet. Det var altså ikke så sjovt. Skal jeg gøre det igen nu? Altså, det her det er bare rigtig hyggeligt. Ja, det er sgu svært. Jeg elsker at ligge med min mand. Virkelig. Ja. Gumpiduser. Nej, det er kanoen. Fællesskabet. Ja, det er blevet lidt varmt. Ja, vi kan sejle. Det er ret rart. Kanoen, de er fede. Ja. Er sjov, og turene. Turene, det er sjovt. I dag her til aften. Ja, vi holder. Det der med balance på kanoen. Sjov. Bagefter. Vi har fået iler på os. Ja, iler. Der kommer nogle rigtig ulækre iler. Vi fik også her, så gik hun fuldstændig banana, så hoppe ned i brødet. Nej, nu vil jeg ikke mere. Det gjorde Nikolaj også. Han startede. Nå, i dag, da vi var ude og køre Bredresina, så kørte vi os... Nej, prøv nu at holde munden, ikke? Så kørte vi, så skulle vi stoppe ved købmanden, ikke? Og så tænkte jeg, nej, vi kan godt køre videre, fordi de kørte ikke så stærkt dem foran. Og så lige pludselig, så stopper de, uden at give tegnet noget. Lærke havde i hvert fald ikke set, at de stoppede. Og så, dong, så banker vi ind i sværd, så ryger hver sin side af skinnerne, ned med hovedet, ned i jorden, går rigtig ondt. Eller overdrivelse frem. Men ja, jeg har et stort hovedskram her. Jeg har også blå mærker på benene. De er skadet alle sammen. Det er totalt hårdt at være på lejr. Lejr skolen. Alle lejre i Israels krone. Alle følge af livet er sort. Alle skue af de blå horisonter. Så mange uden venner, uden kærlighed og kys. Folk som ingen andre kender, hvor skal de må finde lys? Lad dem lege i lysets krone, lad dem følge livet er stort. Lad dem skue de blå horisonter, og himlen den ingen tror. Jamen, goddag, goddag. Skåret på en ting herude. Vi gerne vil gerne ud og gå lidt. Hvad siger du? Vi gerne vil. Det er godt. Vi laver en lille. Ja, vi er altid klar. Og der er nu, man skulle have med sin mine. Hvad er du så glad for? Vi går til Dresdinerne nu. Sådan der. Thank you.
Hvad skal vi her? Vi har fået et lille bord til de små. Der er også plads til mig. Ej, der sidder en. Skal der også have noget mig? Det er også mig, der skal sige, at det var mig, der betalte. Hvad har vi? God weekend. Hvor sjovt. Hvad er det, mand? Vi kører nu! Ja, hej, det er Christian. Jeg vil bare fortælle jer, at vi har det rigtig godt heroppe i Superlake. Vi har lige været nede og smidt nogle piger i vandet, og de har været rigtig, rigtig irriterende i dag. Irriterende? Vi står der og filmer. Det her, det er da egentlig et meget rart sted og sådan noget. Det er bare lidt klamt, den måde man sover på, fordi siger du bare, der er lidt dyr og der er koldt, men der er da egentlig rigtig hyggeligt. Men det er en fin tur, og det har været praktisk. Så du frisk? Er du frisk? Nej. Jeg ved ikke, om det kan brænde. Jeg tror, jeg synes, det kan skrive det. Au! Ej, Nikolaj! Nikolaj! Det er en brændt gummi. Vi skal ikke klage, hvis ikke jeg smagte, vel? Det smager sikkert rigtig godt. Spis gavsnegl, Mulle. Nej. Jeg havde ikke noget hvid chokolade på. Nej, det har jeg i munden. Så det bliver brændt. Skal man sætte den ind i ilden? Ja, nu kan du godt kunne sådan et eller andet. Nej, det skal jeg ikke. We'll be right back.
Altid fri med Jylland. Kondi var så høj. Godt, ja, det er godt. Nej, du stopper.
Han er syg, øre. You can do it, bitch. Han er galt, øre. Lad nu være. Han vil kun for at genere os andre, man. Der er kun 6 meter, du skal kunne klare. Kan du kaste med en hånd? Nu. Du skal holde den op, Emil. Du skal ikke løfte den først. I love you. Det filmede du ikke. Det var ikke særlig sjovt. Sjovt. Ja, vi har ligget rigtig dårligt på vores ligunderlag. Ja, med grus i ryggen. Mm. Lige natten lang, det har været rigtig skørt. Har I haft det sjovt? Mhm, rigtig ja. Sjovt. Undtagen om, at jeg bliver kastet i vand. Ja. Ja. Det er meget rart at komme hjem, faktisk. Så, der er en halv time til, men ja. Det har været en rigtig god tur, synes jeg også.
siger alle bare. Så vi har været ude og bade og lavet sådan fedt, og det har meget været godt, fordi der har været program på hver dag. Så vi har haft noget at lave hver dag. Saikano og kørt Dracino og mountainbike. Så synes jeg, det har været rigtig fedt, alt i alt. Jeg synes, det er sjovt, at jeg men også bare, det er på et andet sted hen. Til Sverige. Så hyggeligt også at komme i naturen og få sejlet. Og sådan, ja, det er der værd. Ja, aften er på. Men det er ret hyggeligt med fællesang. Ja. Men det er alligevel været en rigtig god tur, synes jeg. Ja. Men man har sovet dårligt. Ja, det er dårligt sygt. Rigtig dårligt. Ej. Så var det besværligt med den der brændeovn, som man skulle holde tændt. Og så man falder i søvn. Jeg ved ikke, hvor det var. Det regnede nat. Så blev vi ret våde. Det var bare men ellers har det været ret godt, synes jeg. Og det var en sjov triathlon. Og hvem vandt? Jeg er glad for lærerne, desværre. Men jeg synes, vi blev bedre. Vi gjorde det med lidt mere stil. Hva? Det har været ganske udmærket. Skal vi ikke bare lave det? Højt, og så meget aften. Og jeg ellers. Og der har været meget at lave, men nogle gange så er det også sådan lidt, så hvis man ikke rigtig man skulle lave, så kiggede man nok sådan lidt rundt. Så sat sig op ved bålet, eller? Men det var også meget, meget vildt. Men det var koldt at sove i telt. Så, og det var lidt irriterende, at man skulle være oppe om aftenen og have de der brandvagter og sådan noget. Men det gik nok. Så var der nogen, der fandt i søvn fremme? Ja. Line, vi kender vores ting. Hvad er det? Det er aften, tror jeg. Det ved jeg ikke. Det har været en fed tur. Lært de andre at kende. Jeg har lavet noget motion, det har vi godt af. Efter sommerferien med lidt af hver. Så det har været rigtig sjovt. Så har jeg været ude og bade lidt i en sø. Noget at lære. Først var vi i Sverige nærmere betegnet Silver Lake. Der gik en halv time, og de opdagede, at de var væk. Hvad sker der nu? Jo, vi kan tak. De der chauffører, der får os hjem til Danmark. Tror, at der var nogen, som der ville droppe ud i løbet af året, den måde, så tror det var. Det var meget sjovt at tænke på, fordi nu er det starten, ikke også? Så prøv at se. I slutningen af året, dem som der har været et helt år at se, hvor tætte man er blevet til dem, og hvem der ikke er her med, og sådan noget. Jeg tror ikke, der er løbet fra at få fart.